Den er lige blevet opdateret. Ja. Det er fordi, Hvordan gør du det? der bliver hacket, og nogen, der sender nøgenbilleder på og sådan noget. Ja, det kan vi håbe på. Ja. Så kan man lige godt starte. Hvad gjorde du der, Diana? Et nøgenbillede. Jamen, du skulle da være en hipster. Ja. Ja. Hvorfor Præbis nysgerrig? Ja, skål. Ja. Ja, så skal ja. Det var fællesskål. Velskål. Nu er der altså Fællesskål. Hvor vi bliver mest, eller påske, vi bliver mest fulde. Det er det eneste, vi kan sige. Det er skål. Ja. Vi til gengæld også skide. Så er det jo godt, man er hjemme og har sin sofa lige bagved. Ja. Der er ikke nogen, der skal køre i dag. Der er ikke nogen, der skal køre hjem, nej. Nej. Jeg synes, det er synd, at Chris skal ud i komposten. Ja. Sofaen. Men jeg forstår ikke, hvad det betyder at mase en kompot. Chris, hvad betyder det? Det er lige, du bor i Lund. Altså ude i haven, alt muligt gamle grene og blade og sådan noget, det samler man i en kompost. Det ved jeg godt. Men det er den gamle kompostbunke. Jeg har tømt den. Ikke gamle mænd. Den nedlægges. Så har jeg gået her de sidste par uger og lavet en dobbelt kompost. Og den er jo selvfølgelig ny, og så skal den gamle fjernes, fordi den er grim. Og top. Og top. Kompost. Så den skal smadres. Hvordan smadrer man den? Den er lavet af træ, så jeg skal jo bare have den op af jorden og smide den af helvede. Nå, så gør man det. Ind til naboen, ja. Ind til naboen. Ind til naboen. I killed that cat. De tør alligevel ikke brokke sig. Bruger du så komposten ude i bedene hen, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, hvor mange trillebør jord, jeg har hævet ud. Ja. Så det kommer ud i haven. Og det er god jord. Så jeg har været smadret i 2 dage, og jeg har holdt i nakken. Jeg kan ikke gøre det. Jeg kan godt sådan, men jeg kan ikke dreje den vej. Nå. Det er ikke drikke den vej. Nå, okay. Så kan vi en anden vej. Ja. Hun kan ikke kigge ud af vinduet. Jeg forstår, du er pensionist. Nej, du er efterlønner. Undskyld. Men sidder I ikke udenfor, han er Efterlønner. Hvorfor er I ikke udenfor? Vi skulle ikke have noget lys i baggrunden. Vi kan jo ikke se jer så. Okay. Flemming er også lidt uklar i dag.